Hej alle sammen, velkommen til den video. Jeg har prøvet at lave sådan en følg mig i en uge, og det er så blevet den sidste uge her, inden at min sæson er slut, og jeg går på sommerferie. Vi starter om lørdagen og slutter om søndagen i ugen efter. Vi lægger altså ud her med en koncert om lørdagen med Dizzy Bird Big Band Orkestrets første koncert. Og jeg har fået et nyt skin, så det skal jeg lige have sat på stortrummen til bandet. Og så er det ellers bare med at få slæbt instrumenterne ud. Så har jeg været på lageret og har fået pakket bil. Fyldt godt op med trommer. Så er det simpelthen bare afsted ind mod Frederiksberg igen. Jeg skal lige ind have et nyt skin til en af mine trommer ind i Slagtårdscenteret. Og ellers så er det jo bare i gang med den her uge. Følg med. Vi er ankommet til Kube, hvor dagens koncert skal være, og jeg er ankommet lidt før nogle af de andre. Det kan jeg rigtig godt lide. Når jeg skal stille op, så har jeg lidt mere tid til det. Jeg har trods alt lidt mere, der skal stilles op end de andre. Som sagt, så er det rigtig spændende, fordi det er orkestrets første koncert, så jeg har glædet mig rigtig meget til den her dag. Og så får vi altså lige et par billeder med trommesæt, som jeg bare stadig synes er helt vildt flot. Selvfølgelig købte de i Slagtårdscenteret, og med nogle lækre bækkener fra Funk Symbols. Og det her flotte frontskin med Dizzy Bird Big Bands logo på. Nu får I lige lidt stemning, der ligger en længere ind på min YouTube. Søndag var det op og afsted til Houston Jazz Festivals Mardi Gras-parade helt nede fra Dronning Louises Bro og op til Den Røde Plads. Super fed stemning og en masse dejlig New Orleans musik, så det var en fed dag. Mandag var der heldigvis tid til lidt Tour de France, og jeg var til det årlige tandlægetjek og en tur i Slagtårdscenteret for at hente nogle rørklokker, jeg skal bruge. Godmorgen, så er jeg på vej igen. Nu er det tidlig morgen om tirsdagen, og vi skal lige på lageret og hente de ting, der skal bruges i dag. Nu skal i dag spille percussion med Loop Orchestra. Vi skal bare derud af. Klokken den er kun 7:30, så vi snakkes. Inden prøven med Loop Orchestra tog jeg et smut til Vesterbro, hvor vi holdt prøve med Sehested, Høj og Rud, som er dem, jeg skal spille koncert med op hos Gilleleje Wine om søndagen. Her er mit setup til dagens jazzfestivalkoncert med Loop Orchestra. Vi får et lille klip fra lydprøven her. Efter endnu en fed koncert med Loop Orchestra var det en tur på lageret igen med tingene. Nogle af tingene skal bruges senere på ugen, og andre ting skal først bruges senere på sommeren. Onsdag var en fridag, så jeg tog på Vig Festival. Torsdag stod den på prøve med Umaka Bongo, som vi skal spille koncert med på Studenterhuset til Jazzfestival om lørdagen. Og det var super fedt lige at se hinanden igen. Det var 9 uger siden, at den her gruppe havde spillet sammen, så det var super fedt. Og om fredagen var der den årlige Wiener Banko hos Gilleleje Wine, som endnu en gang var en super hyggelig dag. Lørdag morgen var jeg en tur på lageret igen. Det var så varmt om morgenen, så jeg tænkte bare, nu tager jeg afsted fra morgenstunden og få ordnet alt det praktiske med at få hentet de trommer, som jeg skal bruge i dag med Umaka Bongo inde på Studenterhuset. Jeg skulle også lige have skiftet skin på stortrummen igen. Tilbage fra Dizzy Bird Big Bands frontskin til Umaka Bongos frontskin. Og så var de hjem bagefter og smøre en lille frokostmad, jeg kunne have med ind på Studenterhuset. Afsted går det ind mod København og Studenterhuset, og her er vi altså ankommet.
Yes, hvad siger du til niveauet op på starten? Ja, så står man mere. You can destroy me from afar. You can destroy me. You can destroy me from afar. You can destroy me. Endnu en skøn koncert, og er afsted med mig mod lageret og få afleveret trommerne og komme i seng. Næste morgen skal jeg nemlig afsted til Gilleleje, hvor vi er ankommet til her i det skønne vejr. Der er blevet sat op, og der er klar til, at der kommer en masse dejlige gæster. Fed sæsonafslutning, og her får vi lige slappet lidt af efter, at gæsterne er gået, og inden vi gik ned i Gillelejehavnen og fik noget aftensmad. Så er døren lukket, og jeg har lige slæbt de sidste ting med indenfor, og ugen er over nu. Copenhagen Jazz Festival er slut, og de andre koncerter for mit vedkommende. Og det var sådan set den her sæson. Det har været en fornøjelse at spille alle de her sommerkoncerter. Nu holder jeg sommerferie, og i morgen tager jeg sommerhus, og det glæder mig helt vildt til. Så tager jeg en uge på Askov, så er det afsted på Smukfest. Så kan I alle sammen have en god sommer. Vi ses. Imponerende, hvis du er nået hele vejen hertil. Jeg synes, det var sjovt at lave. Så hvem ved, måske kommer der en til sådan en video her.